Så jeg kan spise det færdigt. Jeg skal lige behage, jeg faktisk har en halv time og spise det der. Så må lige noget drikke, jeg lige samle popcorn op og på gulvet og så. Skulle se, hvad der ringer det. Der er ikke noget, jeg kender, jeg ringer ikke med nogen. Så jeg tager ikke telefonen fra fremmede nummer, så jeg blokerer den. Så det kan man ikke, man kan ikke bare ringe til mig der. Det måtte man det også godt gøre, men altså, det kan man ikke gøre, når man bliver kendt YouTuber. Kan man ikke have sådan en offentlig telefon, på det folk vil ligge og ringe døgnet rundt. Og trusler og chikaner og sådan. Jeg har engang en e-mail. Jeg har ikke nogen offentlig e-mail her. Nu kommer solen igen. Så betyder varmen kommer igen. Jeg skal bruge 3 kvarter på at spise det her, fordi du så ikke engang spiste halvdelen nu.